Og så folkens, velkommen til episode... Hvad episode er det? Episode 5? Jeg kan ikke engang huske det nu. 6. Velkommen til episode 6 af Discord-snakken. Jeg er tilbage. Hugo er tilbage. Vi har haft en lang pause, det kommer vi ind på i den her podcast. Velkommen til. Det er dejligt at se jer tilbage igen. Ja. Fedt at se jer. Vi skal snakke om, hvorfor jeg har været væk. Hvorfor du har været væk. Eller... Skal vi Skal bare springe ind til det? Jeg ved ikke... Vi har ikke rigtig aftalt, men... Jeg ved ikke, hvor meget du vil snakke om det. Om vi bare sådan lidt skal komme videre-agtigt på en eller anden måde. Så det ikke skal være sådan en total depri-podcast. Hugo og mig, vi havde aftalt den 13. oktober, at vi skulle optage det her afsnit. Med en gæst. Nej, med en gæst. Christoffer. Ja. Som kommer. Det har vi aftalt den 13. oktober. Ja, og Hugo, han er så træt af, at jeg så mange gange aflyser på dagen. Så jeg sagde en dag, jeg skrev også til ham, at vi optager ikke podcast i dag. Bum. Og så skrev han, hvorfor. Nej, det nåede jeg ikke engang, før du skrev. Nå, nej. Men jeg kommer hjem der og skal til at sætte mig ind til min computer og skal optage. Så gør jeg lige, fordi at min far, han burde være vågnet nu. Så ser jeg, at han har ikke sin maske på sig, og har man hår med om natten for har ikke været ordentligt. Så vil jeg lige væk ham og sige, at hvis han skal sove, så skal han tage sin maske på. Så er det så der, at jeg ikke kan få liv i ham. Jeg har fundet, eller jeg fandt ham med hjertestop. Min storebror, han begyndte på hjertemassage, mens jeg ringede efter 112, og så fik jeg ringet til min fars chef og sagde, at min far ikke kom på arbejde, fordi at jeg tænkte ikke på det tidspunkt, at min far han døde, så jeg ikke kom til at se ham igen. Og så fik jeg skrevet til Hugo, at vi ikke optager i dag af gode grunde. Og nu... Der ringer jo også lige efter. Og nu her, så står vi her med, at Hugo har lavet en video på min kanal. Jeg har lavet en video, hvor jeg siger, at jeg er på vej tilbage igen. Stille og roligt. Den første rigtige video, jeg optager, det er her på podcasten. Skud. Så hvis jeg hakker lidt i stemmen i dag, så er det fordi, at jeg er stadigvæk lige på vej ovenpå igen. Men ja, og så her i dag, den 7. november, snart en måned siden, at bisættelsen var overstået. Vi skal stadigvæk lige have sat ham ned i jorden og have lejlighed om inden for 14 dage. Jeg tænker bare lige, det var det vi skulle. Ja, det var lidt en kort opsummering, ikke? Jeg ved ikke, om vi behøver at gå i flere detaljer. Altså, Hugo har altså selvom Hugo er så langt væk, så har han været der for mig igennem det hele, så han ved lidt flere ting, end jeg kommer til at sige her. Ja. Jeg ved ikke, om vi bare skal gå ind til noget helt andet nu. Først og fremmest, bare lige de tekniske ting. Jeg er optaget i dag, så hvis der er et eller andet galt, sorry. Og hvis der er noget med mikrofonen og så videre. Elias optager på telefon, så det er nok også lidt dårlig lyd. Med telefon. Altså jeg ved ikke, om der er god lyd eller dårlig lyd. Det hakker lidt nogle gange, men det er fint. Altså, jeg tror ikke, folk forventer så meget i dag. Og har vi mere? Har vi et eller andet? Altså jeg har ikke så meget, fordi det jeg har skrevet ned, det skrev Ja, jeg har skrevet en masse ned, så kan du bare... Hvis du lige kommer på et eller andet, må du endelig afbryde. Men jeg tænker, ja, jeg havde så skrevet... Det er jo længe siden, så jeg ved ikke, der er noget af det, der er lidt irrelevant. Men sådan noget, jeg ved ikke, om du... Jeg sendte lidt af det. Jack Doherty, der kørte galt i hans bil. Ja, Jack Doherty. Ja, jeg ved ikke, hvad har du at sige, for jeg skal til at... For at være ærlig, jeg gider ikke at sige noget. Jeg hader den mand. Han har ikke brug for opmærksomhed. Men okay, jeg har bare brug for at sige noget, som er sådan, det er det mest real, jeg har hørt. Som Face Rock har skrevet på, jeg har bare et screenshot fra Twitter, jeg så det bare. Så
I never comment on shit like this, but what the fuck? You got into a car crash because you were texting and driving, and all you were worried about was your car and making sure you got good angles. Didn't wanna make sure your friend was good first. Terrible human being. Jeg er helt enig. Altså, det eneste han tænker på er, nej, min bil. Du har lige gjort galt. Din kameramand bløder i ansigtet. Og han skulle også have, hvad hedder det? Sten? Er det det der? Sten. Ja. Altså et sten, det er, når man tager nål en gang ned og så op igen. Ja, sorry jeg lige grinte med noget, fordi så scroller jeg et billede til siden, så kommer det her frem. Det var mig. Sådan 5 år siden. Nå. Nej, men ellers havde jeg ikke mere om det. Bare idiot. Sorry to say. Jeg har noget. Lad os springe til Ballon d'Or. Det er jo fodbold. Ja. Yeah. Jamen, jeg har masser i random. Okay. Men vi går bare hurtigt over i dag, kan jeg mærke. Philly, Young Philly. Arresteret. Ja, det er også bare meget sådan idiot. Jeg føler, hvis han har gjort det, som han jo nok har, så fortjener han den straf, som han får. Helt enig. Den der synes, det er mest synd for hans familie og chunks. Det er bare ikke noget, man gør. Altså, det er sgu ikke i orden. Nej, det er sindssygt. Ellers, det er også længe siden, så har jeg skrevet Noah Carter single. Den der har hørt dig. Den er sindssyg. Den rammer hårdt. Ellers, det her kan vi godt skippe over, for jeg ved ikke, hvor meget du ved. Jeg ved heller ikke så meget. P. Diddy-sagen. Nej, altså det eneste jeg ved, det er, at folk de siger, at han altså, jeg ved... Han har gjort alt. Han er børnelog, og jeg ved ikke hvad. Ja. Jeg tror bare, at vi skal lade være med at snakke om det for vores eget bedste. Jo. Jeg ved ikke, hvor ægte det her var, men jeg så Kanye allegedly har gjort det samme som Philly. Og sourcen er trust me bro, så... hvad skulle du så sige? Vil du lige se den sjoveste hævnisse? Ja, kom. Som min mormor har arvet af min morfar. Er det den der twerk? Det er ikke reklame. Hashtag ikke reklame. Hun har i så lang tid. Det er ikke reklame. Ja, næste. Det skal man jo sige det ellers, så med de regler. Der er kommet en musikfront, en masse albums. Jeg ved ikke, om du har hørt noget af det. TF? TF, nyt album. Jeg har godt hørt om det. Altså, det er ikke ja, meget, jeg har hørt. Der er ikke så meget godt. Sorry. Han har en med Mads og Casey. Dem synes jeg er de bedste. Ellers har Josef har lagt EP. Den er god. Kimbo album også rimelig godt. Nu vil jeg snakke om Mads nye sang inden. Ja, det nåede vi. Jeg ikke tænk. Det var der, hvor du trollede med, at du synes den var dårlig lige pludselig, men så var den god. Okay. Du må gerne komme ind på den. En sang, der er vokset på mig, det er KSI. Figure of it. Ikke engang løgn. Den er okay. Ikke banger. Det synes jeg er crazy sagt. Men ellers, så hørte jeg skuddet til en anden podcast. Impulsive, Logan Pauls podcast. Der hørte jeg, de havde Mr. Beast med. Så hørte jeg, han er blevet færdig med at optage et Amazon gameshow, hvor han har fået lov at bruge $10 millioner på et gameshow, som kommer til at køre på Amazon i 2025. Den 26. december det her år. Squid Game sæson 2 fra min liste. Er det sådan noget, vi skal se og review på podcasten? Det bliver rigtig varmt.
Ja, det har jeg faktisk ikke skrevet. Ja, det er også længe siden, så det er lidt ligegyldigt nu. Men kan du huske, når jeg blev hated på af JK i hans chat? Ja, det er rigtigt. Jeg skriver, okay, for at give kontekst, jeg skriver sådan, synes I hypede jeres podcast meget op, fordi I skulle have en gæst med, og så er det bare Opinji. Og jeg lavede endda det der bare, ikke fordi at jeg synes han er, altså. Hvis vi har et billede af det, det kan lige komme op på skærmen her. Jamen jeg har ikke et, vent, jeg har ikke et billede. Jeg sagde også, hvis vi har, så kunne det komme op. Men Det har vi desværre ikke. ja, så han blev timeoutet inden. Og mig Og alle skrev bare El Hugo, El Hugo, El Hugo. Der var en, der ikke gjorde. Og dig, du skrev crazy at give ham timeout. Og så var han sådan, skal jeg også give dig timeout? Nå jo, gæt hvad? Jo, han tog mig op på sin live i går. Seriøst? På TikTok. Hvor det eneste jeg nåede at sige, det var jo gå ind og kigge en sandwich-video på TikTok. Og hvad gjorde han? Han bare... Kiggede han? Sagde bare... Det ved jeg ikke. Jeg har ikke set det. Nej, det tror jeg ikke. Men nu hvor vi er i andre creators og dig, Chartoffel. Chartoffel W Creator tog screenshot af min video, fordi jeg taggede ham. Den fik kun 57 visninger, og han var en af dem. Det er faktisk rigtig crazy. Det fortjener en lille klapsalve. Så blev I blado. Jeg føler vi bliver kendt for at være dem der klapper på deres podcast. Altså, Ellers min TikTok kan godt blive kendt for at have nogle store creators til at komme til at... Ej, det er ikke engang løgn. Jeg siger det også til dig nogle gange. Nogle gange bliver det altså for meget. Men ellers, jeg har... Der er nogle gange, at du siger, prøver du kun på at få et repost. Men ellers, jeg har noget, jeg gerne vil sige tak for. Alle jer derude. 30k alle sammen. 31k faktisk. Ja, tak. Og mig 250 på grund af din video. Altså, det går rigtig godt for os. Hvis det der ikke havde sket med din far, så tror jeg virkelig, at... Jeg tror, at du havde været på sådan noget 350 nu. Ja, det havde jeg nok. Du skal bare come back. Det er hvad der kan ske. Jeg kommer tilbage stærkere end nogensinde før. #Svaneklok. Det skrev jeg også i dine kommentarer. Coming back stronger than ever. Yeah. Ellers, jeg har en underrated rapper. Skud ud Zulu. Ja, jeg har ikke hørt om. Nej, det er derfor. Der er ingen, der kender ham nærmest. Okay, hvis vi lige skal snakke lidt om julen. Det skal vi virkelig ikke. Jeg lægger jo den bedste banger julekalender nogensinde på YouTube. Hashtag reklame. Det skulle da ikke reklame. Hashtag ingen reklame. Hashtag reklame for din kanal. Nå ja, hashtag reklame for mig selv, men hashtag ikke reklame for julekalenderen selv. Men thumbnailen til 1. december kan lige komme op på skærmen her. Hvad synes du om den, Hugo? Det ved det. Jo, meget. Ja. For lige at være ærlig, Hugo har ikke selv set den, så altså, han kan se den. Det tror jeg godt, de kunne fornemme. Nå, men, jeg har noget stort. Broliver giver op efter 4 dage. Respekt til Broliver for faktisk at prøve. Jeg vil længere til... Han skyder sig selv i foden ved at skrive i titlen, jeg prøvede at vandre tværs over Island. Det sagde jeg også til dig. Man vidste godt på forhånd. Lidt. Det har han jo ikke gjort ved de andre. Og så, ellers så det der klip, han har altid i introen. Det har virkelig været en svær beslutning, det her. Der kan man godt se. Okay, manden har givet op. Jeg ved ikke, har du noget at sige? Virkelig fede videoer, synes jeg. Ja, det har jeg faktisk. Skud Johnny Gade for at reagere om det.
Gaden stod og sagde, at det var Bolivers helt egen fejl, at han ikke havde noget mad tilbage. Det er det også på en måde. Det er det jo. Men Bolivar, han troede, at han havde nok. Og jeg forstår ham godt. Fordi 25 madposer 10 dage, det burde jo egentlig også være nok. Men i den der kulde, du har brug for mad, du har brug for varme, du har... Jeg har altså kæmpe respekt til dig, og hvis du sidder og ser med på min og Hugos podcast lige nu. Og mest respekt, fordi vi er bare nogle små drenge, der prøver at blive store på YouTube. Og jeg prøver at gå hele vejen over Island. Altså, skud det med. Kunne jeg aldrig drømme om, mand. Ellers, der er noget, vi virkelig har glemt ved det visuelle, når vi var inde på det. Med det. Jeg ved ikke, om I kan se det. Hugo er blevet blondine. Nu kan man ikke... Nu passer hans opførsel til hans blondine. Wow. Men ja, I finder ud af det i min 30k sub special. Jeg er så træt af at holde op på TikTok. Ja, det er på eller... Altså, det er så crazy. Altså, jeg hader ham. Sådan. Ja, okay. Og apropos hader. Jeg har sagt til dig, at jeg hader din green screen video, ikke også? Jeg lavede en green screen video op i går. Den har fået 4 visninger. Det kan være det bare fordi jeg er god til at trykke på knapper. Jeg tror du skal lægge dem consistent op. Prøv at gå ind og søg på min kanal. Det er den mest crazy green screen video. Den er mere crazy end dem du plejer. Det er hvor I har en video, og så sidder jeg og... Nå. Cried like a baby after hearing what Ronaldo said about him. We all know Speed is the biggest fan of Ronaldo. He would do anything for Ronaldo. Speed bought a Lamborghini car with Ronaldo's picture on it, and cousin... Fordi jeg var Hugo Mugo for en dag. Har du lavet sådan en video? Nej, det skal jeg snart. Det burde du virkelig gøre. Jeg skal spise som dig. Jeg skal gøre alt som dig. For jeg har jo ikke en fast kostplan. Så må du have noter. Så gør jeg det på et tidspunkt, når du har taget noter og så videre. Okay? Ja. Okay. Ellers, noget du stadig ikke har fundet ud af. Jeg mødte jo Daniel Steffensen her forleden. På Mac'en. Han siger, at han er kommet med i Daniel Steffensens video. Og det er jeg. Sagde du og noget til ham omkring de der hilsner, du har fået af mig? Eller du får mig? Jeg skulle lige til det, men så var han nødt til at gå videre. Og jeg mener det faktisk, jeg tænkte over det. Jeg kan se. Men jeg kan lige forklare, hvorfor han var der. Eller det ved jeg faktisk ikke, om jeg må sige. Nu siger jeg det. Okay. Jeg var der, fordi jeg lavede noget med, at min følger bestemmer min dag. En hel dag. Din følger bestemmer din dag? Ja. Var det ikke din familie? Jamen, det gjorde jeg dagen efter. Damn, der spoilede han, hvorfor jeg... Nå, jeg lavede der, ja. Så havde folk votet, for at jeg skulle på Mac'en til aftensmad, right? Og ja, så endte jeg jo der. Står og bestiller, har lige bestilt. Gæt hvem der kommer ind ad døren. Daniel Tulis Steffensen. Jeg kigger den, er det ham? Og så går han over og bestiller, og så sådan, fuck. Nu optager han. Og så står han bare og bestiller i 30 minutter, hvilket jeg finder ud af efter, bare er fordi, at han er i gang med en 10.000 kalorie challenge video, fordi han har ramt 10.000 subs. Så det var derfor, han bare stod og bestilte i 100 år. Så efter han har bestilt, så siger jeg lige, hey Daniel, kan jeg lige få et billede? Så siger han sådan, okay, hvorfor er du her alene? Og så siger jeg, nå, men jeg er også i gang med en video, og vi har samme kamera det hele. Og så hiver han kamera frem. Ja, og så hiver vi lige ja, DJ'en. Nå, henter mikroen. Hvad kamera bruger du
normalt, altså... Det her. Så du fik... Telefon. Der er noget, du... Jeg troede faktisk, du havde et... Eller... Jeg har bilet. Det er sgu da også et rigtigt kamera. Det der Sønderbror og sådan noget. Du ved, hvad jeg mener. Nå, sådan stort et. Ja, sådan... Altså sådan... Ah. Men, ja, så... Og så tager han bare kamera frem lige pludselig. Og så siger han... Jeg vil være med i min video, og så siger han sådan... Nej, vi står her med Hugo. Så går jeg bare sådan lidt eller andet... Jeg fatter ikke, hvad jeg skal gøre. Så tager bare kamera frem. Hvad så? Det bliver så akavet at se. Og jeg ved ikke, hvornår den kommer op. Den kommer sikkert op efter min, fordi min rører ud på lørdag. Hvornår rører den her op? Podcasten rører vel op klokken 5 torsdag. Ja. Når Daniel video den kommer ud, så kan der komme en link i beskrivelsen hernede. Så ja, der kommer lige et link i beskrivelsen til når Daniels video den kommer ud. Vi kan af god grund først lægge link, når den er kommet ud til offentligheden. Rigtig dansk sagt, det der. Når den kommer ud til offentligheden. Vi kan af god grund ikke. Ja, det var meget sådan politisk. Ellers Sønder X TF stream. Rigtig crazy stream. Jeg har faktisk ikke set så meget af det. Jo, det har jeg faktisk. Nu lyver jeg. Jeg har set en time. Den rigtige TF-fan. Det var low-key godt. Jeg kunne godt lide det. Lyden kunne have været bedre. Ja, det kunne den, men det var også til stream. Og det var jo ikke en video, der skulle ryge ud på main-kanalen. Jeg ved ikke, om du har noget at tilføje der. Det var jo det var på grund af hans album. Det var på grund af hans album, for at give kontekst. Der var et eller andet med TF, men no. Den crazy, men jeg kan ikke så rigtig huske, hvad det var. Hvis du kommer på det, så sig det. Elias, du har pranket mig med, at du skulle til København. Verdens værste prank. Du må gerne lige forklare. Okay, så jeg var inde i byen. Så skulle jeg tage toget hjem igen. Så skrev jeg til Hugo, om der var et tog, der var direkte til det. Og jeg fatter ingenting. Altså. Må jeg sige byen? København? Nej, men altså, jeg spurgte jer, om der var et tog, der kørte direkte til den by, du bor i. Nå, Valby? Ja, okay. Det er Valby stationsrand. Nej, hvorfor? Så jeg, fordi jeg var på vej over til ham, og det her, det var en fredag. Så han, blev jeg ikke hjemme, og han jeg mener, jeg skrev, okay, jeg kommer bare om aftenen, så, og så, nej. Jeg kommer bare i morgen. Ja, men først, så spurgte jeg, om dig og din far kunne hente mig, ved København station. Og så var der på et tidspunkt, du svarede i sådan 3 timer. Ja. Og så bagefter, du ringede mig op, og så ville jeg afslutte pranken, og så blev den afsluttet så dårligt. Fordi det var ikke dine venner, der trykkede på at ringe op. Ja, bro. Det var ikke fra mit fodbold. Jeg får opkald, og jeg sidder inde i omklædning, right? Så tager han den bare. Jeg vil have skrevet, jeg ringer lige om 10 min. Kender jeg dem fra dit fodboldhold til podcasten? Nogle af dem gør. Yeah. Ja, der er sikkert nogen, der sidder og lytter med lige nu. Skud William. Skud. Ej, jeg har skrevet Elias er blevet pro-tiktoker. Nej, jeg er ikke. Jeg mener, du poster hele tiden. Nej. Jo. Jeg poster ikke hele tiden. Og hvis vi skal væk fra det, bro, jeg må gerne sige det. Jeg har været inde og se X-Factor. Det var faktisk meningen, jeg skulle have været med i. Præcis, jeg er skuffet over, at du ikke kom. Ja, men min stemme for helvede. Nej, altså, okay, det er lidt mærkeligt.
Min stemme kunne i år, så jeg går måske med til næste år. Nej, ved du, hvad vi burde gøre? Hvad? Vent 2 år, så gør vi det sammen. Rulle op, vi tænkte med en svaneflæk. Fuck de andre timer, jeg har åbnet. Giv mig lige hånden. Giv mig lige hånden. Nej, den anden side. Ja, tak. Hvorfor føler jeg, at vi gør det der overraskende tit? At vi vil prøve... Nej, også det. Jeg har noget sygt. Har du set det for mærkeligt? De har beef. Nå, ja. Skørt. Men jeg forstår godt Oscar. Ja, det er ham, jeg er med. Jeg ved godt, de andre laver fedt content, og jeg ved ikke hvad, men altså, come on, drenge. Lad os lige forklare. Oscar har været ude at sige, at Frommer og Lukas vil have Oscar til at sidde i en pool med nogle piger, der ikke har så meget tøj på. Og så sagde Oscar, at det gider han ikke, fordi han har en kæreste. Og det er 100... Sådan, Oscar. Det er godt, du siger fra. Det er jo godt det er jo forståeligt, sjovt nok. Ja. Og så blev de sure på mig og sagde, at så gad de ikke at have ham med, fordi... Nej, det var Oscar, der sagde, at han ville ikke være med, hvis han skulle gøre sådan noget med andre damer, fordi han ville gerne have respekt over for sin kæreste. Hvilket er... Det er fordi, de ændrede lidt temaet fra kanalen. Det var meningen, de skulle lave pranks. Altså sådan crazy pranks, men det endte så ud i det her. Og med druk og alt muligt, og det gad Oscar ikke at være med til. Og så har han brugt 10.000, eller hvad det er, han siger, 20.000 på noget merch, som de faktisk har udgivet nu. Men han har ikke tjent en eneste krone på det, på grund af, at han jo er blevet smidt ud. Ja. Men han har jo så fået det for mærkeligt kanalen, hvilket har rigtig mange følgere. Hvor Lukas har skulle starte sin egen op. Har du andet til den beef? Vi er med dig, Oscar. Hvad? Vi er med dig, Oscar. Rigtigt. Hvor meget kan man se rundt om mig? Fordi jeg kan kun se sådan en lille... Man kan bare se dit gardin, og så meget lidt af et eller andet på en knage ved siden af dig. Nå, der? Ja. Det kan jeg ikke engang se. Altså det jeg kan se, det er det her. Ja, okay. Man kan se perfekt. Man kan se lige så meget agtigt, som man kan se på mig. Ellers OG Fortnite. OG? Det er jo kommet tilbage. Har du ikke spillet det? Hvad tror du selv? Nå, det er rigtigt. Men vi skal ramme grinden. Det kan du få views på. Nå, men sagde du ikke, at det ville være den 16. eller 17. Der tømmer vi det. Jo, men jeg ved ikke, hvornår jeg får sat for det hele. Nej, du skal jo have sat det op. Jeg tror, det er slut den 30. Det vil ellers være en god video. Men ja, hvis jeg lige skal sige noget om OG Fortnite, fucking grineren. Jeg er bare til min niece, som har så kæmpe ører. Og jeg sidder så vil jeg så sidde med. Det er ikke noget forkert. Ikke tro det. Hvis det skal være en sport, som ikke er fodbold hurtigt. Bronny og LeBron har spillet sammen i NBA. Det ved jeg ikke, om du ved. Nå ja. Det er altså, det er rimelig stort, har jeg hørt. Altså han, søn og far. Det er jo lidt sådan, jeg har det med Ronaldo. Han stopper ikke, før han får 1000 mål og spiller med sin søn. Nej, det er rigtigt. I hvert fald spiller med sin søn. For jeg ved ikke, om han kan få de 1000. Ej, det kan han godt. Ellers, jo, jeg har lovet en at give skud, der lytter med hver evig eneste uge. Og by the way, i fremtiden kommer der podcast ud hver torsdag. Han hedder
Abdullah. Bro, han er the GOAT. Han er en rigtig god mand, og han lytter hver uge. Han er fra min skole, og han skal måske være med i en af mine videoer. Gud, Abdullah. Skud, jeg ved, du lytter med lige nu. Så skud, Abdullah. Ellers noget rimelig stort, som sikkert er i titlen. Ved du det? Når der skete i går? Trump. Hvad skete der i går? Trump, ja, det er rigtigt. Trump er blevet præsident. Hvad? Synes du det er godt? Det synes jeg. Og må jeg sige hvorfor? Okay, vi skal ikke til at komme med en debat. Det orker jeg simpelthen ikke. Må jeg sige hvorfor? Ja. Trump har ikke startet en krig. Hvornår begyndte verden at blive dårlig? Da Putin. Hvad for et årstal begyndte verden at blive dårlig? 2019. Corona. Godt. Trump blev taget fra præsident. I 2021. Nej. Jo. I slutningen af 2019. Det kan jeg hurtigt finde. Nej, det kan jeg. Når han er slut med de her 4 år. I kan lige se resultatet. Når han er slut med de her 4 år, ikke også? Det vil sådan set betyde, at han kan aldrig blive præsident mere. Kom nu lidt. Og vi vide en, der er tilbage på TikTok. Sadie Daxil. Er han? Han er tilbage på TikTok. Koldt. Fordi jeg spurgte ham nemlig i kommentarerne, at du den rigtige drakke. Og så lavede han en video med mine kommentarer i toppen, hvor der stod, at du er den rigtige baby. Du kan kende mig på mit headset, for jeg kan ikke have sådan et tungt headset over. Men bro, så er vi enige i, vi gider ikke have Trump. Jeg gider ikke have ham, men på en måde er det godt, fordi nu kan han ikke blive igen. Ja, jeg er bare bange for World War 3. Det havde nok kommet, hvis Kamala Harris hun kom til. Kæp. Vi har bare... Men bare tænk på hans alder. Det er det. 78. 78. Forhåbentlig. Ej, han skal ikke dø, men han skal bare ikke være præsident. Ellers det aller sidste, jeg har til random snak. Det var lidt hurtigt. Min far, ikke også? Ja, han sagde faktisk om dem der prøvede at skyde ham. Han sagde, for helvede mand, så gør det dog lige i stedet for. Ærligt. God mand. God mand, din far. Ja, det sidste. Sønder han er jo lige taget til Afrika med Nomi og Loke og Jon. De streamer om 20 minutter. De streamer også i går. Det ser røv-vibes ud dernede. Han har bare lejet en villa i en uge sammen med dem. Og så laver de vlogs, og han streamer hver dag. Klip af Jon, der krammer en stol. Ja. Det er røvgrineren, de der klare beefs med AI. Det er ordentligt grineren, de sidder bare. Også det der sådan starter beefs med AI, hvor de bare sådan står og smadrer hinanden. Det er sådan Nomi og Loke, der bare står. Jeg ved ikke, om du har noget mere til random snak. Jo, det var lige til hans bisættelse. Der fik jeg en kæmpe gavekurv. En ting, der var i det, som jeg kommer til at beholde for evigt. Skal jeg lige prøve at vise det her? Det må du gerne, hvis du gider. Imens kan jeg lige lave lidt reklame for mig selv. Det vil betyde rigtig, rigtig meget, hvis I gik ind på min kanal og så nogle videoer, fordi jeg har brug for nogle views. Jeg vil bare gerne tjene penge snart. Og ellers gå ind og tjekke Elias ud, der kommer snart video ud. Og vi skal til at snakke om noget fodbold. Og fodbold bliver goated. Okay, er I klar? Jeg har fået, som jeg kommer til at beholde for evigt. Et billede af min far og mig ude foran Brøndby Stadion. En af vores sidste ture til Brøndby Stadion sammen. Hvad var den sidste? Var det AGF? Ja. Dårlig oplevelse. Ja.
Men de fik en sejr for min far her i søndags. Og det skal vi til at komme ind på. Så velkommen til fodbold. Skal vi bare starte med den? Jeg har skrevet den ned. Okay. Flækker dem. Fiskården er bedre lige nu end Kylian Mbappé. Det er ikke engang løgn. Jeg tror hellere Real vil have ham. Har du hørt, at Carlo Ancelotti har været ude at sige, at Mbappé der er Reals største problem lige nu? Nej, har han det? Men det kan man jo godt sige uden at mene det negativt. Altså det er jo fordi han er en ny spiller, de skal have ham kørt ind i systemet. Jeg kan lige stille den op på. Så kan den stå der. Kan man se den hele her? Ja. Okay. Men der er også kommet frem, at Mbappé han føler sig allerede utilpas i Real Madrid. Og apropos Mbappé. Skriv det. Han er... Nej, vent. Apropos Mbappé. Han er et svin. Det han har gjort i Malmø. Hvem ved, om det faktisk er rigtigt? Det har påvirket hans spil. Han er ikke blevet dømt endnu. Nej, men... Jeg tror heller ikke, han bliver dømt selv, hvis det er rigtigt. Man er ikke skyldig, før man er dømt. Det er rigtigt nok. Og dem, man troede skulle være Mbappés konkurrent, ligesom Messi og Ronaldo-debatten, Haaland. Modsætning af, hvad Mbappé har gjort, har Haaland simpelthen formået at blive far. Haaland er længere bedre end Mbappé. Haaland skal være far. W. En mini-Erling. En mini-Erling Braut Haaland. Ellers rest in peace. George Baldock. Det er rigtigt. Og rest in peace til Oluf. Nej, hvad fuck det er han? Okay, nu kan jeg huske. Pilgaard, manden. Ulf Pilgaard. Pilgaard er rigtigt. Rest in peace, Ulf Pilgaard. Ellers, bro, det er så længe siden, vi sidst snakkede. Vil du høre, hvad jeg har skrevet ned? Det er starten en måned siden nu. Ja, vil du høre, hvad jeg har skrevet ned? Ja. Danmark-Spanien. Hvor du laver watch-along. Vi skal seriøst sidde og snakke om Danmark-Spanien. Det må vi vende meget kort. Danmark taber, vi spiller AS egentlig, men vi formår somehow kun at tabe 1-0. Men i Vi kunne bare ikke få en chance. En god første halvleg. Ja, anden halvleg, der sejler vi. Ja. Det er bare sådan. Danmarks nye træner. Det er det, vi skal til at komme ind på. En Superliga-spiller. Nej, jeg skal ind på truppen. Jeg skal ind på truppen. Spiller i Superligaen, så er du ikke god nok til landsholdet åbenbart. Det er man jo ikke. Kvistgården skal på landsholdet. Det kunne han godt, men han... Okay, men hvem vil... Men vi skal ind på alt det der. Vi skulle snakke om landsholdet senere, fordi vi har nogle ældre ting, vi skal snakke om. Vent, jeg har faktisk... Schweiz Danmark, det ved jeg ikke, om du har set. 2-2. Jeg har ikke noget at sige. Vi var fint nok. Hot takes. Jeg har et hot take. Jeg har faktisk 2. Pedri er bedre end Bellingham. Og det er han. Men det er han jo. Det er han jo ikke. Okay, hvor mange mål og assist har Bellingham den her sæson? Hvor mange mål og... Jeg spørger dig lige om noget. Hvor mange mål og assist har Bellingham den her sæson? Det ved jeg sgu da ikke. Men jeg ved bare, han har 1. Og han er en dårligere fodboldspiller. Jeg ved ikke, om du så Barca-kampen mod Real, som vi skal ind på lige nu. Barca flækker Real 4-4-4-4-0. Og Barca flækkede Bayern. Det er længe siden nu, men er du gal? Barca er sindssygt lige nu. Jeg glæder mig til, at vi skal se dig i den der Barcelona, tror jeg egentlig. Vi lavede det der vedmål om, hvem der vandt ligaen. Du skal have en Barcelona-trøje på, og hvis Barca vinder ligaen, og hvis Real vinder ligaen, skal jeg ned på strøget
Skal jeg ned på strøget og synge Real Madrids sang? Vi kan stadig nå det. Ja, ja. Jo, jeg overvejer at skifte mit profilbillede så til dig i en Barca, tror jeg. Nej, det gør du ikke. Jeg kommer til at græde. Men ja, du kommer jo faktisk til at græde, det kommer jo til at ske. Ellers så har jeg et andet hot take. Jeg har et andet hot take. Hvis Danmark er det bedste landshold i verden, hvis de mødte Frankrig hver kamp. Fordi vi altid er gode mod Frankrig. Ikke altid. Tjek vores rig mod Frankrig. Jeg går lige ind og tjekker. Hvis vi altid mødte San Marino. Er du klar? Ja. Flere kampe. Hvad fanden? Oversigt? For helvede. Hvorfor kan jeg ikke tjekke det? Nå, men i hvert fald. Jo, de seneste kampe. Vi har vundet 2-1, vi har vundet 2-0, tabt 2-1. Hvad var vores bedste kamp til VM i Katar? Det var den kamp mod Frankrig. Må jeg sige noget? Ja, ja. Det var lige random snak på det. Jeg har bestilt en trøje. Der er kommet et billede op af den her. Bro, jeg gider ikke lave så meget editing. Jeg kan jo ikke huske, hvornår du siger det. Jeg skal ikke høre hele podcasten igennem, det kan jeg ikke magte. Kan du ikke bare sige, hvad det er for en, så googler jeg den. Der kommer ikke et billede op. I kan gå ind og se den på min kanal, når unboxing kommer ud. Kan du ikke sige, hvad det er for en? Jeg vil virkelig gerne vide, hvad det er for en. Det er en t-shirt. Ja, er det et fodboldhold, eller hvad er det? Kan du ikke huske den? Jeg har bestilt den for helt... Nå, den! Ah, laver du det til en hel video? Ja. Crazy. Ellers, Lamine Yamal med nummer 10 hedder Different fra Spanien. Ej, jeg sad bare... Det var lækkert at se på. Ellers så har jeg breaking news. Brasilien vil måske gøre sådan, at der kun må spille folk for brasilianske klubber på deres landshold. Det er fandme crazy. Så crazy at sidde i den her trøje i dag. Måske er Vini, Neymar ikke en realitet på det brasilianske landshold. Rafinha heller ikke. Rodrigo. Shit, mand. De mister mig. Gabriel nede i forsvaret, Alisson, Ederson, dem alle sammen, mand. Brasilien bliver shit, så. Ja, ja. Altså, de kommer jo ikke med til VM. Nej. Lamine Yamal... Nej, det er ikke engang... har du... Stop med at snakke om Barca-spillere. Jo. Alle er Madrid. Altså, Bro, har du set Kudus mod Tottenham? Jeg har ikke set så meget fodbold. Han gik amok. Okay, jeg finder et klip af det, bro. Jeg er ligeglad. Ja, Kudus red card. Er du klar? Der går mere. Her. Og så prøv at se. Gjelman. Dusch. Og endnu en. Hvad synes vi om den her situation? Jeg synes det er hovedløst af Kudus. Gæt hvad min far han faktisk købte sidste gang vi var på Brøndby Stadion sammen. En trøje. Plus han købte en trøje til sig selv, som han er blevet begravet i. Er han blevet begravet i en Brøndby-trøje? Ja. This man was die hard. Der lå et Brøndby halserklæde på hans kiste. Hans urne, den er gul og blå. Med et kæmpe Brøndby logo på. Vent. 10 sekunder stilhed. Jeg kan ikke det der stillhed, det er alt for akavet.
Det er alt for akavet. Respekt. Hvad var det, han hed? Fuck. Ej, det... Jeg fik lige en brain fart. Det er rigtigt, shit. Hvad har vi ellers? Nu skal vi ind på det. Ballon d'Or. Rodri skulle ikke vinde. Galt, vi har haft mange diskussioner. Den skulle vinde heller ikke. Ja, Den men... Undskyld. Lamine Yamal, den er... Øj, det er så sindssygt skidt, det der. Lamine Yamal. Den er rigtig, ja. Rodri skulle ikke vinde den. Carvajal skulle ikke engang være i top 4. Jo, han skulle. Carvajal. Champions League. EM. Bedste højreback i verden. Scorer i Champions League finalen. Laver den afgørende clearing på stregen i EM finalen, så England ikke scorer. Måske en af de bedste. Lamine Yamal nok nummer 1, og så ham på det spanske landshold her til sommer. Hvad sker der på skærm? Hvad fuck? Men altså, ja, han kunne i hvert fald godt være i top 5, kammerat. Der var folk, der mener, han skulle vinde den. Godt lige igen. Det er rigtig crazy, at folk, de sidder, når han sagde, and the winner of the 2024... Ej, det er så respektløst. Hvorfor dem der blev inviteret til Ballon d'Or? At man overhovedet kan finde på at råbe Vini. Det mest respektløse, der var til det års Ballon d'Or, det var... Nej. Holdet det ikke. Og det er så en Real Madrid-fan, der sidder her. Og han kan godt anerkende det. Det er pinligt. Undskyld, det er pinligt at være... Det var pinligt at være... Madrid-fan den aften. Men også fordi I vandt årets hold. Ancelotti vinder årets træner. Der er masser at fejre den aften for jer. Han vinder den der med Kane. Og de dukker ikke op. Men sorry to say, Ancelotti vandt årets træner. Så de ikke, hvad Xabi Alonso gjorde med Leverkusen sidste sæson? Ja, det er faktisk rigtigt. Den burde Xabi Alonso. Hvordan kan du gå ubesejret med Leverkusen og ikke vinde årets træner? Det synes jeg bare er vildt. Men altså, det er fair nok. Han vandt til EL. Noget af det sidste jeg har... Jo, Reals crazy comeback mod Dortmund. Det var vildt. Jeg lige udlægge din telefon. Hvad? Rigtig crazy også. Men hvad synes du om Reals crazy comeback mod Dortmund? Vi er jo bare bedre, altså. I er bare kendt for det der nu. Men I kunne altså ikke gøre det mod Milan. Hold nu kæft. Jeg ved, at tabe til Milan. Og så har jeg skrevet Barca, de er bare sindssyge i Champions League også. Så vinder vi bare 5-2 i går. Okay, må jeg sige min ærlige prediction? Ja, vi vinder. Nej. Hvis vi spiller, som vi gør lige nu. Barca, de vinder. Det er triple. Spaniens egen turnering. De vinder den liga. De vinder Champions League. Hvis de også spiller, som de gør lige nu. Kom nu! Og ja, det siger jeg som reaktion. We are the champions. Da de came op. Man kunne ikke se noget af den. Jeg har den her på en hel podcast, plus bare så de vinder ligaen. Nej, du har ikke. Jeg har. Det er faktisk rigtig crazy, at så snart jeg er blevet hen på jer, I vil gerne køre mig hen til dig. Og så kan vi optage en podcast i RL. Kom nu lidt. Der skal være et afsnit, der bliver optaget i RL. Episode hvad? Så er vi nødt til at lave mange episoder. Det skal være sådan en jubilæum. Episode 50. Det kan vi ikke nå. Episode 100. Nej, men vi skal mødes før det. Okay, episode... Men så må du også bare komme til episode 100 også.
Men episode 100, det er om et år. Vi finder ud af det på. Jeg kommer i hvert fald til episode 10. Ej, Nottingham Forest, de ligger nummer 3 i Premier League. Crazy. Jeg fattede ingenting, jeg gik bare ind på Premier League, så står de ligger nummer 3. Det var bare lige en fun fact. Og så skrev, jeg ved ikke om du gider. Jeg skrev, det kunne være lidt sjovt, hvis vi tjekkede update på første div. Fordi vi jo har Esbjerg og Hvidovre. Det kan vi faktisk godt. Jeg mener faktisk, at Esbjerg ligger low-key bedre end Hvidovre lige. Det gør I. Hvis jeg lige skal sige den fra 1 til 6, fordi top 6 er det, der er det sjove, ikke? OB 1 klart med 40 point, og nummer 2 er Fredericia med 28. Så har vi Horsens lige under, og så Esbjerg på en 4. plads. Ja. Så har vi Kolding på en 5. plads, Hvidovre på 6. Og I tror selv, I rykker op igen. Men Hvidovre på en 6. plads har 5 point mindre end nummer 2, som er Fredericia, så det er meget tæt. Altså det er 4 pladser, 5 point. Eller, jeg ved, ja, det var bare den lille sjove update. City har tabt 3 kampe i streg. Det er rigtig crazy. Det er altså dem, vi kender for ikke at tabe en eneste kamp. De plejer bare at flække alle. Også bare en lille sjov ting, man kunne sige. Og United, du er United-fan. I har fået ny træner. Fuck dig, Erik Ten Hag. Hvad så? Hvor vil de skaldede æg, mand? Kom nu. Glory, man United. Amorim er simpelthen blevet Manchester United-træner. Hvad har du at sige om det? Jeg har ikke set så meget til ham. Nej, jeg synes det er spændende at tage ham. Især når vi ser, hvad han gør mod City i tirsdags. Sporting vinder 4-1 over Manchester City. Med Amorim. Men det kommer jo så ikke til at ske lige nu. Xavi, han gjorde det ikke godt i Barca. Det var det fint. Han er bare ikke, det skulle bare ikke være hans første klub. Han gjorde det bedre end Ten Hag. Han gjorde det bedre end Ten Hag. Ja. Og så Sanchos opslag på Insta, det er fandme crazy. Jeg elsker det. Jeg elsker det. Lige hurtigt. Altså, der er 2 derbys jo. Vi har vendt Barca Real. Brøndby FCK. Kedelig kamp. Vi spiller faktisk godt. Vi skulle have vundet. Vi blev også robbed for et strafspark. Plus vi blev robbed for det der mål. Det skulle have været dem som mål. Ja, og så er der jo det der drama efter. Jeg synes det er fair nok, der ikke må komme ud af en fans. Det er jo bare dumt, altså. Det er ikke kun ud af en fans, Hugo. Jo, er det ikke? Sydsiden er lukket. Nå ja, men det er derbys. Fra nu af må der ikke komme ud af en fans. I hvor lang tid? Det er ubestemt tid. Det er faktisk okay. Altså, de er jo bare nogle idioter. Men jeg synes, Næstrup siger noget rigtig godt. Nu bygger jeg ham op. Han siger meget lort. Yeah. Men det han siger med, at man burde kontakte dem, der gør det, i stedet for selve klubben. Fordi hvad skal klubben gøre? For nu de der fængsel eller straf eller en bøde på, jeg ved ikke hvor meget, så de ikke har lyst til at gøre det igen. Jeg vil gerne have, at når man gik ud og ind af stadion, der skulle man lige sætte sine fingre på. Fordi så når politiet tager ud, så kan de sætte fingre på, okay, det her er hans navn, så kan de gå ind i systemet og skrive, ham her må ikke komme hos stadion i så lang tid, og når man så kommer tilbage til stadion, sætter sine fingre på, så siger de nej. Ja, bare giv dem ban i 10 år, så har de nok ikke lyst til at gøre det næste gang. Og det sidste vi skal vende, Brian Riemer, det er det sidste vi skal vende, og landsholdstruppen. Hvad er det? Hvad? Nå, men den har vi sgu da vendt, har vi ikke? Det var det der allerførst. Nej, vi har faktisk ikke snakket om kampen. Suzuki er back. Suzuki er tilbage med det. Nej,
kan du huske, hvad jeg siger i episode 1? Det Brøndby mangler er, at vi får Suzuki back. Siden jeg sagde det, har han nærmest scoret i hver kamp. Og han havde ikke scoret et eneste... Ja, Kvistgården. Han er sindssyg. Han er væk til januar, bro. Det tror jeg ikke. Tror du ikke? Ej, han vil nok gerne... Han vil gerne lige slutte ordentligt. Jeg tror ja, fordi jeg begynder også at tro nu, hvis vi bliver ved med at spille, og om vi gør. Vi tager ikke det mesterskab, sorry to say. Hvis vi bliver ved med at... Det sagde du også sidste år på en af de videoer. Video? Hvad for nogle videoer? Nej, vent. Vi har ikke lavet det her sidste år. Vi var ikke venner sidste år. Nej. Nu mere. I slutningen af sidste sæson, du sagde også, at Brøndby, de ville vinde. Det gjorde I ikke. Nu siger du, de ikke vil vinde. Så jeg skal bare sige, at de ikke skal vinde nogensinde. Jeg håber, Brøndby, de taber de næste par kampe. Og så vinder de jo. Nu har jeg jinxet det. Jeg ved ikke, hvad for jeg vil. Der var så mange, der sagde i halvdelen af sidste sæson, ja, Brøndby, de spiller så dårligt lige, de har ikke en chance. Det kom ned til sidste spildag. Havde vi bare fået en uafgjort, så havde vi været danske mester. Damn. Den dag var forfærdelig. Det var hjemme. Jeg var på stadion med min far den dag. Ja. Det sidste vi skal tage, er det bare Brian Tuderimer. Han har udtaget en trup. Jeg ved ikke noget om ham. Altså så, jeg kan ikke sige det dårligt, før vi har set, hvad han har gjort. Jeg synes, det er synd for Brian Rimer, at hans første kamp bliver mod Spanien. Vi bliver flækket! Ikke hvis han kan. Kunne vi ikke give ham en kamp mod sådan Gibraltar eller sådan noget? Lige vinde 8-0. Gibraltar, ikke? Men... Hvis vi nu kan finde ud af at spille sit hold ordentligt. Hvilket han nok ikke kan, siden han lige er blevet fyret i Anderlecht. Han er ikke blevet fyret, så han ikke op. Han blev fyret. Men han har også haft et rædselsfuldt hold. Af hvad jeg har hørt. Men en ting jeg ikke kan lide ved ham allerede, det er, at han udtager ikke en eneste Superligas. Men det er der jo ingen af vores trænere, der har gjort de seneste, jeg ved ikke hvor mange år. Mads Hammelsen, time to glow. Okay, skal vi gå igennem truppen? Jeg har truppen her. Så nu skal jeg sige, vores keeper har vi Schmeichel, Mads Hermansen og Peter Vindal. Er du gal? Jeg håber ikke, at han starter Schmeichel. Ja. Er han ikke Nordsjælland keeper? Der er en Superliga-spiller med så. Nej. Er han ikke? Han har været så. Prøv lige at søge på ham der, Peter Vindal. Eller også er han La Liga. Jeg har set ham spille en kamp. Jeg håber ikke, at Michael han starter. Jeg håber fandme ikke. Jeg vil gerne se. Han spiller i Sparta Prag, Peter Vindal. Jeg vil gerne se Mads Tude Hermann. Også fordi han gør det sindssygt i Premier League lige nu. Skulle være en af de bedste keeper. Ja. Skal vi bare gå til centerbacksene? Ja. Det monkerer jo ikke med. Okay, sorry to say. Nu ser jeg noget meget mærkeligt. Vi har kun Victor Nielsen, Jannik Vestergaard og Joachim Andersen. Vi har kun 3 centerbacks med. Altså, han kommer til at køre 4-mandsforsvar, men vi har kun 3 centerbacks med. Tænk hvis en af dem bliver skadet, så har han ikke nogen, han kan skifte ind heller. Hvad fuck? Hvordan giver det mening? Og så modsat, der har han taget Joachim Mæhle, Victor Christiansen, Patrick Dorgu og Alexander Bar med. Det er 4 backs. Men han har taget 3 centerbacks med. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, jeg kan ikke se noget forkert ved udtalelsen indtil videre. 3 centerbacks. Nå ja, men spillerne han har taget med. Nå, men altså, ja. Midtbanen, Morten Frandrup.
Pierre Lidt. Emil Højbjerg, Morten Julemand, Christian Nørgaard, Christian Eriksen. Undskyld. Hvor er med... Jeg kan ikke lide Pierre. Hvad? Du kan ikke Du lide... ved mig godt. Du kan ikke lide Pierre? Var det det, du sagde? Men jeg kan ikke lide Pierre Emil. På hvilken måde? Jeg synes, at han virker en smule for arrogant. Ja... Ja, men... Nej, gør han det? Jeg kan bare huske det til EM, hvor han begyndte at græde og sådan noget der. Det er, hvad jeg føler. Jeg føler, at han virker lidt for arrogant. Jamen, det er fair nok. Det er sådan, jeg har det med Schmeichel. Nå, men skal vi gå videre til kanterne? Ja. Andreas Skov Olsen, Mikkel Damsgaard, Gustav Isaksen. Ja. Er det nu, man skal sige, jeg kanter over kanter? Okay. Kom lige ud. Det kommer ikke til at ske. Nej, du tager det væk. Hvad har vi at sige over det? Intet. Kasper Tutte Dolberg, Jonas Vind, Albert Grønbæk, Josef Jorai Poulsen, Rasmus Højlund er alle angriber. Vi har 5 angribere, der er udtaget. Kasper Dolberg, Jonas Vind, Albert Grønbæk, Josef Jorai Poulsen, Rasmus Højlund. Der er en, der kunne udskiftes. Kvistgården. I stedet for Kasper Dolberg. I har spiset det Kasper Dolberg ud, Mathias Kvistgården ind. Men vi har bare mange gode angriber. Generelt Skandinavien har mange gode angriber. Alexander Isak, Gyökeres, ham der, han har scoret hattrick mod City her i ugen. Haaland, Højlund, nu også Grønbæk, Kvistgården, Sørloth. Vi kunne fortsætte. Det er ret vildt. Jeg har faktisk ikke rigtig meget mere end det her var Kubasi efter kampen i går. Det her var Kubasi efter kampen i går. Og han fået kage i ansigtet. Nej! Det er faktisk det er crazy at sige det efter, at han har fået så mange sting i ansigtet. Når du har set det. Prøv at se det her. Hvad skete der med ham? Han blev sparket i hovedet. Og spilleren fik ikke engang rødt kort, ham der gjorde det. Det er fordi, han er bare så svin. Nå. Hvad mener du? Barca? Du er dem, der mødte Barca. Det var for sjov. Nå. Skal vi hjælpe lidt mere, eller? Tak for, at I har set med og sådan noget. Det betyder meget. Hvor meget? Okay, vi har optaget i en time. Nej, fordi der gik lige lidt tid, fordi jeg har fået en ny Discord. Ja. Nå, men jeg tænker, vi afslutter i dag. I matchen er tab 4-0 til Barca. Tak fordi I har set med på dagens podcast. Jeg er tilbage. Husk at tjekke os ud. Jeg ved ikke, hvornår der kommer en video ud på min kanal endnu. Det finder jeg snart ud af. Men vi ses bare på et eller andet tidspunkt. Vi ses i hvert fald på næste år. Vi ses, man har